Det er det afsted til HK Entreprise Dansk Start i 2017. Alle 14 heste godt afsted, altså bortvist nummer 6 Miklus Maklus. Og inde i banen har vi nummer 1 Valde sammen med nummer 2 Sakkerit. Også nummer 8 Sonnevar Gonsør nede i banen. Det samme gør nummer 10 Lucy Lou, der ledes efter position her. 11 Rejse også kommet godt nede i banen. Udvendigt for den har vi nummer 15 Ice Wise Shot. Længere nede i feltet har vi nummer 5 Mr. Suarez. Sammen med nummer 4 Freestyler lidt ude i banen. Nummer 7 Screwbox Carl Ras har bag sig nummer 14 The Kid. Men ned forbi publikum og snart mod tribunesvinge, så er det altså nummer 10 Lucy Lou og to Sakkerit, der skal føre dem rundt svinget. Langt nede i feltet har vi nummer 13 Sir Herman sammen med nummer 3 King Son. Men derfremme så er det nummer 10 Lucy Lou, der er sendt afsted under Marcos Robaldo med to Sakkerit som den nærmeste et valgte derefter. Ja, de kom fint rundt svinget alle sammen. Det er næsten det vigtigste i derbyet her, så godt for det. Men Kingson med nummer 3 har en del længder fremme sat lidt af i øjeblikket, ligger som sidste hest, men derfremme er altså fortsat nummer 10 Lucy Lou. Ude i banen nummer 2 Sakkerit, så følger nummer 1 Valde, der stadigvæk er pænt med, sammen med nummer 15 Ice White Shot, så følger nummer 11 Rejser ind i banen nummer 8 Son of a Gun, så er det 7 Screwbox Carl Rast, der er lidt længere nede, hvor vi også ser spejder efter nummer 14 The Kid. Og det er fortsat nummer 10 Lucy Lou, der får lov til at trække igennem derfremme under Marcos Robaldo. 10 Lucy Lou har åbnet op for sluserne, har en 4-5 længder vel til To Sakkerit. To Sakkerit har fået noget løb efter det, og har de andre så sandelig også. Det er nummer 11 Rejser, der kommer godt ud i banen sammen med 5 Nice White Shot. Men der er altså hårdt tempo på. Det er nummer 10 Lucy Lou, der virkelig har åbnet op for sluserne her rundt svinget. Nu skal det til at afgøres i Dansk Derby. To Sakkerit er stadigvæk nærmest sammen med nummer 11 Rejser. Vi spejder efter nummer 14 The Kid. Den er ikke rigtig kommet frem endnu. Men det er fortsat nummer 10 Lucy Lou ude i banen, hvor der er godt bid, har det vist sig at være hele eftermiddagen. Inde i banen har vi nummer 1 Valde. Ellers er der mange, der prøver ned bagfra, men det er fortsat nummer 10 Lucy Lou, der har gået et mægtigt løb. Lad det så virkelig gøre. Freestyler nærmer sig inde i banen. Nummer 13 Sir Herman også ved at få farten op. Indvendigt har vi nummer 14 The Kid, der også er godt gående nu sammen med nummer 1 Valde. Det er Lucy Lou, der er ved at blive fanget af nummer 4 Freestyler. Så har vi nummer 13 Sir Herman. 4 Freestyler, 13 Sir Herman. 4 Freestyler, 13 Sir Herman. 13 Sir Herman, 13 Sir Herman, 4 Freestyler. Det er knivskarpt!